Jo, men jeg har selv, da jeg sad i fængsel, har jeg jo selv lavet alkohol. Mm. Hvordan gør man det? Jamen, det kan man også gøre uden for fængsel. Jeg vil bare sige, at hvis du har mulighed for at købe den rene vare, så gør hellere det. Men når det nu ikke er sådan, jamen, du tager 4 liter vand, og så tager du et kilo sukker, og så en 2-3 kilo enten frugt eller kartofler, og så en pakke gær. Og så lægger du det i en spand, og så sådan i løbet af 3 uger, så går der sådan noget rør i det. Stinker det kan helst. Jo, men jamen, det er også derfor, at i fængsel, der er det jo sådan lidt, man skal jo helst have, at det ikke bliver opdaget, og man skal heller ikke have det inde på sit eget værelse. Okay. Så der brugte vi sådan, du ved, tog vi gamle spande, som der havde været rengøringsmidler i, eller sådan noget, ikke? Ja. Og så satte vi det ind i rengøringsskabet blandt de andre ting, i håb om, at når der var visitation, at de ikke kiggede spandene igennem. Okay, så der var sådan en duft, og man tænkte, ah, okay, det måske... Nej. Jamen, du kan lugte dem helt til, de der spande, ikke? Så der kommer ikke nogen lugt. Og så, når processen så er færdig, så tager du svovlet fra en S10-stikker, så snitter du lige det af, så putter du det ned i, og lader det lige stå et par dage, fordi at svovl, det stopper gæringen. Okay. Og så tager du så bare, et kaffefilter, og så sier du det, og putter det i køleskabet, og så blander det med rabenersaft. Hvor mange procent er der sådan noget? Omkring 12 procent alkohol. Det er jo en stærk øl, ikke? Jo, lidt. Altså, det er lidt ligesom en flaske vin, ikke? Okay, fedt. Og derinde, der er det fint, ikke? Men altså, det er på ingen måde noget, jeg kan anbefale andet, end hvis det er en sådan helt nødsituation, og du skal være stiv. Men altså, sidder man så alene og drikker det, ellers fordi man holder vel ikke fest, tænker jeg? Nej, men hvad hedder det? Nogle gange, så kan man jo have sådan et fællesskab, ikke? Så man kan kigge på hinanden. Vi havde det jo, vi gjorde bare det, at vi... jo så bare havde det i en saftevandskande, ikke? Og så nogle gange kunne man have fællesskab, hvor vi sad og spillede på, ikke? Okay. Så havde jeg drak det. Det er sgu da ret vildt. Så man kunne sidde og sådan, okay, så man begge to vidste, okay, i dag der drikker vi, og så kunne man gå rundt og have sådan en boss sammen. Og du skulle alligevel sørge for, at det ikke blev for voldsomt. Okay. Altså fordi, at vagterne skulle helst ikke... opdage, altså du skulle ikke rende rundt og være svimlende stiv, vel? Nej, men det er bare sådan lige sådan en boss. Ja. Det tager vel også en ud af, at det faktum, at man er i fængsel? Eller sådan, man lige sådan glemmer det lidt, eller... Jo, men jeg tror, altså, kunsten i at sidde i fængsel, det er jo, og hvis man ikke skal gå hen og blive helt sindssyg af det, det er jo ligesom at prøve at leve i nuet. Men det tror jeg faktisk, det er med alle ting, ikke? Mm. At jeg tror, der er rigtig mange, som har svært ved ligesom at acceptere det faktum, at det er her, jeg er. Og så ligesom, i stedet for at sige, at det er en fucked up situation, fordi jamen, altså, ingen tvivl om, det er en fucked up situation, men du kan jo ikke gøre noget ved det alligevel. Mm. Så du kan vælge to ting, og så blive ved med at fortælle dig selv, hvor fucking nederen det er. Mm. Eller du bare ligesom kan sige, at det er her, jeg er, og lad mig så få det bedste ud af det, og sådan ligesom få skabt en hverdag. Mm. Hvor hurtigt vender man sig til at sidde i fængsel? Jeg tror, det kommer meget an på, hvem man er som person. Ikke? For mit eget vedkommende, 3-6 måneder. Mm. For du ligesom, eller for jeg var sådan ligesom, at jamen okay, det er her, jeg er. Mm. Og det er her, jeg skal ligesom få min hverdag til at fungere, og ikke prøve at tænke på, hvad der sker ud på den anden side. Hvordan har man det så? Altså, var du sådan ked af det? Kunne du vise det? Kan man overhovedet tillade sig at være ked af det, når man kommer som en stor, stærk mand, der skal i fængsel? Så kan man jo ikke sidde og græde hele dagen lang, eller sådan? Nå, eller hvordan? Nej, men altså... Men det er jo igen det her med, at jeg tror, det kommer helt an på, hvem man er som menneske. Fordi jeg har været institutionaliseret hele min barndom. Mm. Så det her kulturschok var ikke så stort for mig. Mm. Altså, situationen var nederen, men jeg kunne forestille mig, at en som dig, hvis du pludselig kom i fængsel, ikke? så hvad hedder det? Ikke? Altså, og nu går vi uden om de her fareting, der er, og så videre. Hvis vi bare ligesom går ind og tænker på hele det her element om at være frihedsberøvet. Mm. Hvad det gør ved en. Men
Men du kan godt se... jeg har to børn under tre, ikke? Ja. Nej, okay. Ej, det er ikke nærheden, det ved jeg godt. Nej. Altså frihedsbrød. Jeg er med. nej, altså det er jo det her med, at du ikke er herre over noget som helst. Det er jo den her ting, ikke? Og altså, jeg ved, der er rigtig mange, som jo siger, at man fængsler i Danmark er jo bedre end i USA, og bedre end England eller resten af verden. Ja. Og det er også rigtigt. Men det ændrer jo ikke på faktummet. Grundprincippet, det er, at du er frihedsberøvet. Og det er du jo, uanset om du ikke bliver voldtaget, eller der er dejlige blomster omkring dig osv., så er det jo stadigvæk, at du ikke er herre over dit liv. Ja. I en vis periode, og du er afskåret fra omverdenen. I Danmark er du bare afskåret fra omverdenen, i USA er du afskåret fra omverdenen, og bliver højst sandsynligt bolle i røven. Ja. Men grundprincippet, det er det samme. Mm. Og det er et mindfuck. Og dem, der ikke ligesom knækker koden til ligesom at være i det, uden at gå helt ned psykisk, altså de får et problem. Mm. Og det har egentlig ikke noget med at gøre, hvor sej man er eller noget. Jeg tror, det har noget at gøre med, hvilke forudsætninger man har haft. Mm. Og det er jo også derfor, jeg siger, at folk, der har været straffet hele deres liv, der virker konceptet straf jo ikke. Nej. Fordi det er jo ikke, altså da jeg kom i fængsel, der var det sådan, okay, det er lort. Men det er jo ikke sådan, at jeg tænker, fuck. Så det er også derfor, jeg mener, at hele, altså der er et eller andet helt galt med strukturen i et fængselssystem, fordi hvorfor er det egentlig, vi vil have folk i fængsel? Altså hvorfor er det, vi vil straffe folk? Mm. Altså det skal man jo ligesom spørge sig selv om. Ja, det er mærkeligt, fordi at det burde jo være sådan, at dem, vi sætter i fængsel, skal kun være dem, der sidder der, som gang på gang, måske efter tre gange, eller hvad antal der skulle være, har vist, at de igennem behandling ikke bliver bedre. Jamen lige præcis, altså fordi det der jo, altså fordi man kan vente om at sige, lad os nu sige, tage et rigtig slemt eksempel, der er en, der skyder din kæreste. Ja. Okay. Jamen, uanset hvor hårdt vi nu straffer den her person, altså jeg ved godt, man altid siger i pressen, så kunne han få fred. Gud, du er da ej for fred, altså... Du vil føle et kort øjeblik, når så har han fået, hvad der passer, men... Altså hvis han blev... Straffet, altså fik livsvar i fængsel eller noget. Ja. Men det vil jo ikke ændre på den følelse, du havde stadigvæk ved det tab. Mm. Du vil jo stadigvæk miste din hustru. Du vil jo stadigvæk gå i den her sorg, uanset hvad der sker med den her person. Ja. Det er jo ikke fordi... det er vigtigt at sige. Det er jo ikke fordi, jeg siger, at vi skal fjerne straf. Men jeg tror, vi skal revurdere... Vi skal revurdere, fordi det, der er vigtigt, fordi det, der sker nu her, det er, nu tager vi den her person, ikke? Så får han måske 12 eller 16 år i fængsel. Ja. Med det system, der er nu her, der vil han komme ud værre, end han var før. Mm. Fordi du har for det første hele det her frihedsberøvelsessystem. Det er jo, hvad det er. Men samtidig sker der ikke en proces,